ikke ret lang tid. Hvis jeg nu havde stået og lavet noget meget mærkeligt lige nu, så havde det været noget med noget, så vi begynder, hvis jeg havde mistet tråden lige pludselig. Det var faktisk meningen, nu kan jeg mærke, at jeg ikke har så meget tid, det var faktisk meningen ved at lave det, så vil man begynde at blive i tvivl. For den dom, man lægger over andre, det er baseret på fortiden. Det vil sige, at man har noget med fortiden, men vi har jo muligt i metakognitiv teori. Så er der noget ved, hvis man vil ændre det metakognitive overbevisninger, vi har, så kan man begynde at sige sådan nogle gode ting, hvis der er nogen, der ikke forstår, at jeg er fantastisk, jeg er min egen bedste ven. Hvad end man vil have ændret. Og så er det så utrolig vigtigt, tror jeg på, at man giver til andre, hvad man selv vil gerne vil modtage. Det vil sige, at hvis man begynder at give andre komplimenter, hvis man har det dårligt, det er virkelig svært at give andre noget, når man har det skidt psykisk. Men man kan da mindst smile eller give dem ens tilstedeværelse. Det vil sige, det er meget vigtigt for mig, opmærksomhed. Det vil sige, at man er til stede, når man er sammen med andre, eller man giver lidt. Fortæl, hvis du siger til nogle andre, hvad du ser er godt for dem. Jeg lover jer, at det smitter af på en selv på et tidspunkt, fordi mange har det der med, at hvis de ikke vil give mig først, så skal jeg i hvert fald ikke give noget. Hvis man bare giver et lidt, det man kan gøre et smil på sin vej, eller man gør nogle andre ting, det skaber en ændring. Det har jeg i hvert fald selv oplevet. Undskyld, kan du ikke lige skyde den der tilbage? Jo, den der. Nej, den der. Nej. Den vil jeg. Ja, nej, slet ikke. Den der. Så. Tak for venligheden. Det var slet. Og så er der denne her. Det er før og efter en patient eller en forsøgsperson. Det er magnetic resonance imaging. Det vil sige, at man har taget en scanning af en hjerne. Det er amygdala. Den har noget med at gøre med det er flugt og kampresponsen. Der kan man se før og efter. Det der gule, det er meget høj intensitet. Det var før mindfulness meditation. Det var efter. Så man kan jo helt klart, der er også noget empirisk evidens før, man kan sige, at der er jo i hvert fald noget, der virker. Og man har jo også omkring yoga, som jeg dyrker meget. Yoga har jeg anvendt meget. Der har man også lavet noget forskning omkring hatha yoga. Det vil sige de der gymnastiske øvelser der. Man får lavere blodtryk. Kortisol, det er stresshormon, det sænkes. OCD, skizofreni, posttraumatisk stress, patienters symptomer lettes.